sidder her med en næsten fuldtallig bunke af de bøger, der er blevet nomineret til Læsernes Bogpris. Jo. Jeg sidder her med en næsten fuldtallig bunke af de bøger, der er blevet nomineret til Læsernes Bogpris. Der kom noget, lige noget dejligt lyd. Jeg har ikke lige kunne finde dem alle sammen, fordi de er jo så gode, at de selvfølgelig er udlånt. Men lige nu ved jeg, at bog nummer 1 og bog nummer 2, som jeg ikke kan afsløre, hvad er, ligger utroligt tæt. Altså, det er marginaler, der er afskrevet.